Trollet Siben er faktisk på vej på turné, men de har lagt vejen ind forbi os her til morgen, og vi skal høre nummeret These Streets. Like this, don't stand there yelling, just kiss. Always something to be grumpy about. Don't you know that you could do without? Notice all the small things, and beauty will shout. You never get away with being unfair. Your strings get tighter, I'm not here. Don't lose your smile, girl. Don't lose your smile. If we could walk har, som nu bevæger sig herned til, til mig. Og jeg kan lige sige, at de rigtige navne er Ane og Pato. Men, eller Pato, hvordan vil du helst sige? Martin. Eller, ja, eller Jan. Min mor kalder mig Martin. Ja. Så siger vi Martin. Martin Pato, men det hedder du. Martin Pato. Jeg hedder Martin Felix Koshu Siemer. Det der Pato, det var bare sådan noget fjolleri for, ja, ikke fra gamle dage. Ja, men det gør ikke noget. Det gør ikke noget. Man skal have kunstnerisk frihed i dit job. Det skal man have. Ja, det synes jeg. Det er en god ting i vores fag i hvert fald. I august udkom det her Couple Therapy, jeres album. Og så lad os lige så fast med sammen. I er ikke et par. Nej. I er bare gode venner, som man siger. For guds skyld. Gode venner og kollegaer. Men hvis I var, hvis I var et par, havde I så brug for terapi? Nej, det havde vi faktisk ikke. Nej. Er vi ikke bare til at tale om tingene og få det ligesom forløst konflikterne? Det er vi. Jeg tror, det er derfor, vi ikke er et par. Det er derfor, ja. Nej, vi har aldrig været fristet, når nu I er så meget sammen, I laver så meget sammen. Nej, det vil jeg ikke lige. Den kemi har vi ikke lige. Nej. Vi kan finde ud af at lave musik sammen. Ja, det kan vi. I kan finde ud af at lave musik, og I kan finde ud af at lave landplager sammen. Altså, ja. Det er nummer, vi hørte tidligere på morgen, Sweet Dogs, er jo blevet en landplage, der den hører vi hele tiden i radioen. Ja. Hvordan har man det inden, når man pludselig finder ud af, vi har ramt noget her? Som åbenbart nationen godt kan lide. Ja, først finder man ikke lige udenbart ud af det med det samme, men det var egentlig Martin, der lyttede til det og fandt ud af det. Ikke? Og jeg lavede det jo bare, fordi at det beat, der lå, var ligesom, det var så let at, ligesom, at arbejde med. Mm. Og så indspillede jeg det der sweetness, comes and goes. Og så blev det ligesom bare sådan en dejlig melodi, tror jeg. Og så lyttede du lidt til det, og så tænkte du, der er et eller andet i det her. Og så spillede Martin det for rigtig, rigtig mange mennesker, og
Ja. Du havde simpelthen et testpublikum. Jamen, altså, det sjove det hele, det var jo sådan lidt, at Ane, hun stak af lige efter, vi havde indspillet, så tog hun en måned til Brasilien, og så lå jeg og rode med det derhjemme. Ja. Og så, sendte jeg det rundt til, altså via internet, der er sådan noget, hvor du kan chatte, sådan noget, Messenger og sådan noget. Ja, og så har du alle dine kontaktpersoner online og sådan noget, og så sender man altid bare sådan nogle MP3'er via sådan et par stykker. Så sendte du mig rundt. Så sender man det rundt. Du sendte dig rundt, ja. Og du var endda engang hjemme. Ja, det var det. Nej, det var det. Så da Ane så endelig kom hjem, så kom folk op til hende, hey, det der nummer, du har lavet, det er herrefedt. Ja. Og så var hun bare sådan lidt, hvad for nummer? Ja. For det var bare noget, det var lavet på en nat, ikke? Altså, det meste ja. Er det. Så du havde lavet en lille gallop på det, uden at Ane vidste noget om det? Fuldstændig. Ja. Så der stod allerede folk med pladekontrakter og sådan noget, når man kom ja. Hjem. Ja. Men når man så har fundet ud af, at det er altså åbenbart noget, der fungerer godt, mm-hmm. og det er den her stil, måske det skal være, fordi ja. Det er jo særlig stil, I lægger. Altså, jeg ved ikke rigtig, hvad jeg skal kalde den. Har I selv døbt den noget? Det er lidt svært. Det er popmusik. Ja, det er i hvert fald også popmusik. Det er popmusik. Men... Altså, det er bare sådan, det er bare rart. Det er vældet ud på en eller anden måde. Ja. Og det vi er ikke særlig kendt for, når vi laver andre ting, eller det gør vi jo også, men det er mere sådan, lige det, vi laver sammen, har bare sådan en slags grundlæggende vellyd over sig. Og Martin tænker på mig, så når han laver beats, så tænker han jo på mig, og hvad jeg har nemt ved at lave nogle melodier til, og tekster til, og sådan nogle ting, og finde nogle historier til. Mm. Og det er ligesom sådan, vi starter, vi har egentlig ikke tænkt sådan genreagtigt. Altså, Sweet Dogs var jo ligesom bare sådan et tilfældighed, ja. Og så har vi jo prøvet at bygge videre på den tilfældighed, men man kan jo også godt høre, at der sker en udvikling heldigvis. Det er den her besynderlige blanding af noget, der er meget i ørefald, når man har lyst til at møde med på. Og så alligevel, så har du altså din helt særlige stemme, som på en eller anden fasong nærmest er forførisk. Jeg ved ikke, hvad for nogle meldinger du har fået. Nej, jeg holder hænder med bordet bare rundt. Jamen, det er bare sådan lidt, når som producer, så gør du det der med, hvor du så nogle gange, du iscenesætter din solist på en eller anden måde. Ja. Og så med Ane, der var det bare sådan lidt, jeg skulle bare sætte hende ind i nogle lydstøde landskaber, hvor jeg nogle gange synes, hun passede ind, ikke? Og det er så som, det er meget, altså alle tingene er lavet med Ane i mente, ikke? Så er sådan... Så lidt museagtigt, ikke? Ja, muse. Sådan en muse. Udover I så har, altså i jeres fælles projekter, så laver I også en masse ting hver for sig, har forstået på det hele, ikke? Er det en af forklaringerne på i virkeligheden, at man kan holde hinanden ud, når man er et par uden at være et par? Men jeg sagde en meget smuk ting på et tidspunkt, det er sådan, inden for musik, så det er de få steder, hvor det er okay at være promiskuøs. Ja. Ja? Ved du, hvad jeg mener? Ja, men du må godt lige forklare. Nå, det er mere det der med, at hvis du rent faktisk, det er okay nogle gange at lave noget med en masse forskellige mennesker, for på den måde får du nogle gange afløb for en masse forskellige ting. Og følelser. Og okay. du kan nogle gange adsprede dig meget, i stedet for at du bliver låst fast i én rolle. Ja. Hvis du er sådan lidt, nu er jeg guitarist, og så spiller jeg kun tung metal eller et eller andet, ikke? Ja. Men det er den her, der kan du nogle gange, vi kan lave stort set hvad som helst, vi har lyst til. Det er jo netop, som du taler om tidligere, kunstnerisk frihed. Det er jo det handler om, når man er kreativ. Det handler om, man og så forpligter man ikke hinanden ud over, hvad man har lyst til at blive forpligtet til. Ja. Nu sagde jeg før, i oplægget til sangen, I skal på en turné nu, som går hele landet rundt, eller hvor? Land og rig rundt. Ja. Land og rig rundt. Simpelthen. Ja, vi kommer desværre ikke til Bornholm i Landholm, men ellers er vi alle andre steder. Og I startede, men det er først her i november, ikke? Jo. Altså, og hvad er det, de kan forvente? Er det kun jer to, eller er der band med? Nej, der kommer band med. Vi har trommeslager. Og pige og en pige på bass, en pige, som synger og spiller bass. Ja. Og ja, så også to. Det bliver rigtig, rigtig fedt. Vi er ved at øve op nu, så det er ret spændende. Lille tæt enhed. Ja. Ja. Hvad er det næste, vi kan forvente fra jeres hånd? Det er altså, at vi skal ud og spille. Ja, altså, og vi nu skal... tænker jeg på, hvor vi kan gå ned i forretning og købe. Ja. Er I gang med noget? Jamen altså, vi er i gang med, vi skal have lavet video til næste single, og vi har allerede en video i baghånden, og vi har remix-ting og tøj og alt muligt. Og vinyler, som det hedder. Ja. Vinyler, ja. Ja, ja, det er jo blevet moderne igen. Er det nye? Jeg er begyndt at finde mine frem fra kælderen. Ja, jeg har desværre solgt mine på loppemarkedet. Har du det? Ja, det har fik du noget for dem? Ja, det gjorde jeg. Jamen, får noget for dem? Ja, så kan du få en trolde sige dem. Det er det ikke, ja. Ja, vinyl. Er den kommet på vinyl? Ej, det er den ikke, vel? Ja, det kan man jo gøre. Er den det? Bare lige at lagt den ud rundt omkring. Tak for kanonmusik denne morgen. Ja, men det var hyggeligt, at du måtte komme. Det var dejligt. Har du fundet ud af, jeg så, du snakkede videre med Christian Dark derovre. Christian Dark, vi kom ikke til nogen afklaring af, hvad hans engelske navn er, men til gengæld så kan jeg sige, at du skal snakke engelsk i morgen. Hvorfor? For vi får besøg af Nigella Lawson, den legendariske engelske kok, som samtidig er en meget smuk kvinde. Okay, hun laver god mad. Han laver god mad. English, because English is my best. Vi ses. English is bestemt my best. Yes, yes.